dekorative kanter med hestetømmer. Det kunne være sådan en lykkekant her, hvor du lukker af med en række lykker. Og nu vil jeg lige vise, hvordan du gør det super let. Først så strikker du din første lykke, og der strikker du en 8-10 pinde hestetøm, så du strikker bare hen over 3 her, 1, 2, 3, shup, før maskeren tilbage på pinden og siger, at det var 1, to, tre, seks. Jeg tror, jeg nøjes med 6 masker her. Sådan der. Ned i bunden af pinden. Og denne her gang, så skal vi låne en pind. Og så siger vi nemlig, vi lukker en maske, eller strikker en maske for hver pind, hedder det. Ligesom en trepindsaflukning, men vi strikker bare for hver pind, uden at lukke af. Sådan der. Så det var en maske her, vi skal sørge for lige at ikke tabe masker på den ene pind her. Den bagerste pind her, der er lige ved at tabe en maske. Men vi skal lige have den her forreste maske af. Shup. Der må man lige hjælpe lidt til med negle og fingre. Og så kan jeg jo se, at jeg har været i haven. Shup. To. Og tre. Sådan der. Så kan vi lægge den ene pind væk. Og så strikker du sørme bare 6 pin hestetøm igen. Den her den bliver lidt mindre. Og så siger du. Det var den første, der hvor du har lukket den talt 1, så det er 2. 3. 4, 5 og 6. Og så viser jeg lige en gang til, hvordan jeg lukker. Jeg kører altså lige alle maskerne ned i bunden af pinden, fordi jeg strikker på strømpepinden her. Jeg tager min ekstra pind, og så strikker jeg en maske fra den forreste pind sammen med en maske fra den bagerste pind. Og hvis du sidder og drømmer om at strikke de her, men tænker, det der er hestetømmen der, det forstår jeg ikke, så klikker du her på det lille i, og så kommer du til en video, der viser dig præcis, hvordan du strikker hestetømmen. Det var en maske. Ellers så fører vi dem ned i bunden af pinden. Og denne her gang, så skal vi låne en pind. Og så siger vi nemlig, vi lukker en maske, eller strikker en maske for hver pind, hedder det. Ligesom en trepindsaflukning, men vi strikker bare for hver pind, uden at lukke af. Sådan der. Så det var en maske her, vi skal sørge for lige at ikke tabe masker på den ene pind her. Den bagerste pind her, der er lige ved at tabe en maske. Men vi skal lige have den her forreste maske af. Shup. Der må man lige hjælpe lidt til med negle og fingre. Og så kan jeg jo se, at jeg har været i haven. Shup. To. Og tre. Sådan der. Så kan vi lægge den ene pind væk. Og så strikker du sørme bare 6 pin hestetøm igen. Den her den bliver lidt mindre. Og så siger du. Det var den første, der hvor du har lukket den talt 1, så det er 2. 3, 4, 5 og 6. Og så viser jeg lige en gang til,
Hvordan jeg lukker, jeg kører så lige alle maskerne ned i bunden af pinden, for jeg strikker på strømpepinden her. Jeg tager min ekstra pind, og så strikker jeg en maske fra den forreste pind sammen med en maske fra den bagerste pind. Og hvis du sidder og drømmer om at strikke de her, men tænker, det der er hestetømmen der, det forstår jeg ikke, så klikker du her på det lille i, og så kommer du til en video, der viser dig præcis, hvordan du strikker hestetømmen. Det var en maske. Det var to. Og tommel i munden. Se. Tre. Og jeg strikker altså bare ret ind i maskerne på begge pinde. Og så fører du maskerne over og strikker igen 6 pinde, og husk at den første pind, den tæller som 1, og så får du de her små her. Her der er det sådan nogle små fine løkker, og herover der er det sådan nogle lidt større løkker. Så afhængig af hvilken effekt du vil have, du kan se, den kommer også ligesom til at fane lidt ud og kunne bruges som en lille krave. Den bliver ikke helt lige, så jo mindre løkker du har, jo mere lige kant vil du få. Rigtig god strikkelyst. Det var to. Og tommel i munden. Og jeg strikker altså bare ret ind i maskerne på begge pinde. Og så fører du maskerne over og strikker igen 6 pinde. Og husk at den første pind, den tæller som 1, og så får du de her små her. Her der er det sådan nogle små fine løkker, og herover der er det sådan nogle lidt større løkker. Så afhængig af hvilken effekt du vil have, du kan se, den kommer også ligesom til at fane lidt ud og kunne bruges som en lille krav. Den bliver ikke helt lige, så jo mindre løkker du har, jo mere lige kant vil du få. Rigtig god strikkelyst.